Så er vi nået til sidste afsnit i vores serie om Københavns naboby, Malmø. Vi har fortalt om en by, der er præget af spænding og stor indvandring. Vi har fortalt om bander, der bekriger hinanden, og om et jødisk mindretal, der føler sig forfulgt. I den forbindelse har Malmøs borgmester bragt byen på verdenskortet, efter at han selv er blevet kritiseret for antisemitisme. Vi tegner her et portræt af Malmøs bykonge, Ilmar Reepalu. I Malmøs lystbådehavn er Henrik Grünfeld ved at gøre sin sejlbåd klar. Han er skolelærer, men også jøde. Som ung flygtede han fra jødehad i Polen. Nu føler han sig igen ramt af antisemitisme, denne gang fra sin borgmester, socialdemokraten Ilmar Reepalu. Jøder skal i princip afsige sig Israel, eller fordømme Israel. Det er præcis samme sak som man krævde af jøder i Polen 68. Og om inte det er antisemitisme, så hvad det er antisemitisme? Mistanken om borgmesterens antisemitisme kommer ikke bare fra Malmøs jøder. I april sendte USA sin udsending i jødiske anlægner til Malmø for at aflevere en besked til Ilmar Reepalu. His language has to change. Hvordan det går til, at Malmøs overborgmester ser ud til at krænke byens jøder og den amerikanske regering, det vender vi tilbage til. Først et blik på manden selv og den by, han står i spidsen for. Socialdemokraten Ilmar Reepalu har haft magten i 18 år og er for mange synonym med Malmø. Også for lederen af oppositionen. Det finns jo ingenting som han kan skylla ifrån sig på, inte är hans fel, men samtidigt så är han ju väldigt känd. Så att han är ju nästan mer en kändis än han är en politiker. Reepalu står för förvandlingen av byen från kriseramt industriby till smart vidensby. Kranen på det nu lukkede værft, der engang var byens varetegn, er erstattet af Turning Torso. Det hvide højhus blev opført af denne irakisk fødte ejendomsudvikler, der har skabt sin virksomhed under Reepalus bystyre. Malmø som stad havde ryggen mod væggen. Og dermed fanns det nok mod at fatte et antal store beslut, hvilket gjorde så alt fra högskolans tillkomst, bron såklart, bädda i det laggrunden till den uppsving vi fick senare. Med det nya universitet Malmö högskola är Malmö blivit en ung by. I det gamla värftsområdet är det idag fler arbetsplatser än i värftets tid. Kontorfolket är rykket in, har nya lägenheter i moderne arkitektur och uppe i den gamla bydel blomstrar caféerna. Der er et nyt kunstmuseum, og efter en omvæltning af det lukningstruede teater, har operaen i dag flere forestillinger, flere tilskuere og et større offentligt tilskud. Også her ses overborgmesterens hånd. Han er visionær. Han våger stå for de saker, som han tror på, og han gennemfører dem. Og då er det jo også en stor del envished, som ligger i dette naturligvis. Men den ensindige borgmester er også ansvarlig for Malmøs anden side. Reepalu har stået bag visionen om en multikulturel by. I dag har 40% af borgerne ikke svensk baggrund. Det har givet plads til succesfulde iværksættere som Greg Dingisian. Men det har også skabt bydele som Rosengård med tusindvis af de nye svenskere og høj arbejdsløshed. Udfordringer, som Reepalu for længe har overset, siger en kommentator, der følger Malmøs udvikling. Den här upptagenheten av bilden av Malmö, den gör att man undviker att prata om det verkliga Malmö. Skolorna, exempelvis den utvecklingen där. Man har inte gjort mycket åt bostadssegregationen. Och de som har påpekat att det är problem med detta har då antingen beskrivits som negativa till Malmö. I dag är Reepalu en skarp kritiker av Sveriges integrationspolitik och sender ansvaret till Stockholm. I de sammanhangen där han tjänar på att säga att Malmö ska vara en öppen stad så säger han det i sammanhang där han då vill kritisera Malmös problem eller skylla regeringen för Malmös problem. Då säger han ju att det är ett problem så att han ger ju två budskap. Reepalus tvetydighet rummer måske också förklaringen på hans omdiskuterade uttalelser om Malmös jøder och staten Israel. Den største gruppe af nye svenskere kommer fra muslimske lande, og her er måske forklaringen på, hvorfor Ilmar Reepalu har udtalt sig kritisk om jøderne. For muslimerne er kritiske over for Israel, men de er også socialdemokratiske kernevælgere. Han er så krass som politiker, så at han det er en pågående valrörelse, som han er inne i, og förra kommunalvalet i Malmö var väldigt jämnt.
och avgjordes sannolikt, om man bryter ner de lokala siffrorna, just av röster från muslimska områden i stan. Medierna har citerat Reepalu för synspunkter som kan tolkas som antisemitiska. Da Israel bombarderede Gaza for 3 år siden, udtalte Ilmar Reepalu: "Jeg ville ønske, at den jødiske menighed tog afstand fra Israels krænkelser af civilbefolkningen i Gaza." Udtalelsen virkede voldsomt på Malmøs lille jødiske menighed. "Hvorfor skal man slå på mig, om man er sur på Israel? Jeg er ikke Israel. Jeg er svensk." Borgmesteren har også udtalt, at Malmøs jøder har infiltreret det højre nationale parti, Sverigedemokraterne. Mange spørger i dag, om Malmøs stærke mand virkelig er antisemit. Hans venner tror, det er overdrevet. "Jeg har svårt at se Ilmar som den person, som han ibland har utmålet i massmedia." "Jeg skulle nok sagt, at det er et storm i et vattenglas. Men det er endda alvorligt, så klart man får hantere det på et alvorligt sätt." Og de politiske modstandere vil heller ikke kalde ham antisemit, men kritiserer ham for ufølsomhed. "Att uttala sig väldigt okänsligt om vissa grupper som han har gjort i Malmö, det tycker inte jag är på sin plats." Reepalu själv fasthåller att han är blivit missförstådd. "Han borde erkänna offentligt att det finns problem med hans hållning. Och så tycker jag han skulle säga, vad är det han håller på med? Vad är det som han tycker är så viktigt när han kopplar ihop Israels politik med judarna i Malmö?" Ilmar Reepalu er 68 år og forventes ikke at genopstille. Men nede på havnen spørger Henrik Grünfeld sig selv, om det for borgmesteren indtil det sidste har handlet om stemmer. "Jeg ved ikke. Han kan nok rekne. Bedre end jeg. Jeg er ikke bra på matte." Ilmar Reepalu har ikke ønsket at lade sig interviewe i forbindelse med indslaget.